Har din virksomhed ikke kapital nok til at realisere drømmen om et professionelt storkøkken? Eller vil du gerne øge likviditeten i virksomheden ved at lease cateringudstyr af høj kvalitet til en fast lav månedlig ydelse, så er du kommet til det rette sted. Vi kan nu tilbyde dig med at finansiere dine drømme gennem en nem og simpel leasingaftale. Sådan kommer du i gang med en leasingaftale hos os. Trin 1. Vores specialister i storkøkkeninventar rådgiver og vejleder dig igennem hele processen. Du vælger selv imellem de over 30.000 plus højkvalitets cateringudstyr fra både danske, europæiske og internationale brands, der står til salg på vores webshop. Trin 2. Når du ved, hvad du skal have, kontakter du os via mail eller telefon, så vi kan sende en leasinganmodning til vores samarbejdspartner, hvor man typisk får svar samme eller næste arbejdsdag. Trin 3. Vores leasingaftaler har en gennemsnitlig godkendelsesrate på ca. 95%. Og vi hjælper dig hele vejen fra vision til virkelighed, så alt bliver ordnet, leveret og monteret for dig, uden du skal løfte en finger. Hvis du gerne vil samarbejde med en veletableret dansk virksomhed, der tilbyder over 30.000 produkter fra over 30 kendte catering brands, samt en leasingaftale, der hjælper jeres virksomhed og produktion med at vokse, så kontakt os i dag via telefon eller e-mail, og lad os starte med at realisere dine store køkkendrømme i dag.